Hej og velkommen til denne guidede meditation. Find et roligt sted, hvor du kan lægge dig godt til rette. Sørg for, at du ligger komfortabelt, så du kan slappe helt af. Luk dine øjne og tillad dig selv at give slip på dagens begivenheder. Tag nu et øjeblik til at finde ro i dit krop og dit sind. Forestil dig, at du ser dagens oplevelser og bekymringer flyde væk fra dig som en stille strøm, der langsomt bevæger sig væk. Med hver udånding lader du dagens stress og spændinger slippe. Mærk, hvordan din krop bliver lettere og lettere og mere afslappet for hver gang du puster ud. Nu, hvor du har givet slip på dagens byrder, vend da din opmærksomhed mod glæden i dit indre. Forestil dig, at glæden er en varm glød midt i din krop. Med hver eneste indånding, lad denne glød vokse og sprede sig ud til hver eneste celle i din krop. Føl, hvordan glæden fylder dig med lys og varme og bringer et smil til dine læber. Og mærk, hvordan det giver en følelse af lethed og fred. Lad os nu rette denne opmærksomhed mod din vejrtrækning. Tag en dyb indånding og tæl til 4. Hold vejret et øjeblik og pust så langsomt ud, mens du tæller til 6. Gentag denne rytme og mærk, hvordan din vejrtrækning langsomt finder en rolig, stabil rytme. Det var ind på 4. Hold en pause og ud på 6. Fortsæt denne rytme lidt for dig selv. Forestil dig nu, at du er på en strand en varm sommeraften. Du kan mærke vinden i ansigtet og varmen fra dagen, der stadig hænger i luften. Du går langs stranden med bare tæer og mærker sand mellem tæerne. Lyt til bølgerne, der blidt ruller ind mod kysten. Det er som om vinden tager alle dine bekymringer med sig. Du føler dig mere og mere afslappet, som du går langs stranden der og mærker, hvordan vinden tager dine bekymringer. Du sætter dig ned
og tager en håndfuld sand op. Lad sandet langsomt glide gennem din knyttede hånd og mærk den beroligende virkning. Sandkornene føles kølige og glatte mod din hud, og hver bevægelse hjælper dig til at finde endnu mere ro. Mens du sidder der, begynder det langsomt at blive mørkt. Du beslutter dig for at blive på stranden natten over. Du finder noget brænde og får tændt et bål. Flammerne danser og gnitrer, og du sidder længe og kigger ind i bålet. Mærk, hvordan du finder ind i en næsten hypnotisk ro. Flammerne bevæger sig rytmisk, og varmen fra bålet breder sig til din krop, og du føler dig varm og tryg. Efter et stykke tid begynder stjernerne at komme frem på himlen. Du lægger dig godt til rette på stranden og kigger op på stjernerne. Føl den ro, der kommer af at ligge og betragte stjernerne. Mærk taknemmeligheden over at være en del af noget større. Du er ikke alene. Du er en del af universets vidunderlige væv. Mens du ligger der og ser på stjernerne, mærker du, hvordan du føler dig tryg. Du bliver mere og mere døsig, mere og mere træt. Det har været en varm og dejlig dag, og din krop er fyldt med oplevelsen af at være en del af naturen. Solens stråler har varmet din krop hele dagen, og du er nu tung og afslappet og klar til at sove. Du mærker denne varme, tunge tilstand fra dine fødder til underbenene, knæene og lårene. Mærk så, hvordan denne dybt beroligende og afslappende følelse bevæger sig op til din mave og din brystkasse. Og du mærker den afslappende følelse i nederste del af ryggen, midterste del af ryggen og øverste del af ryggen. Armene slapper af, skuldrene, nakken, halsen, ansigtet og hele dit hoved. Hele kroppen afslappet. Forestil dig, at du ligger på stranden og lytter til havets bølger, der langsomt og blidt ruller ind mod stranden. Denne beroligende lyd hjælper dig med at glide langsomt ind i søvnen. Forestil dig, at hver bølge tager dig dybere
ind i en tilstand af hvile og ro. Du føler dig mere og mere afslappet, og du glider langsomt ind i en dyb, fredfyldt søvn. Du ligger nu og sover dybt. Din krop er tung og afslappet, og dit sind er roligt. Du sover og sover og sover.